Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Det er stadigvæk i 8. uge, og tingene kører bare overhovedet ikke som planlagt eller planmæssigt, som mit hoved godt kan lide det. Fordi hvis mit hoved ikke kan lide det, så er det noget pølse. Og så vil det sige, så er ting ude af normaliteten, og det skal jeg love for, det her. I går der sad jeg på divan hele dagen og lavede ikke en dyt bot, og ventede bare på, at der gik ture ind. Der kom ture, der gik ture, men de forsvandt igen fra mit vognløb, så det vil sige, så, at jeg fik ikke lov at køre dem. Så det var lidt noget pølse. Jeg har i dag så fået en tur, håber jeg. For nu har jeg kigget, og den har siddet fast siden i går, og jeg kiggede her i morges, da klokken var 5:29. Der kiggede jeg også på den, og der var den der stadigvæk. Så jeg formoder stærkt, at jeg har ham, jeg havde i mandags, ham har jeg igen i dag. Så det håber jeg stærkt på. Som man kan se, der er 7.04, der skal jeg være et sted i Danmark. Og det forventer jeg så, at jeg skal. For ellers så bliver jeg lidt irriteret over dem. Så kan de godt få los i kalorius. Ja, man bliver lidt frustreret over det, fordi jeg sad der. Jeg stod oven i købet op efter det. Og da jeg så kiggede på min vognløb, så var jeg ting forsvundet. Så gik der lidt tid, så kom de igen. Så gik der lidt tid, så forsvandt de. Så gik der lidt tid, så kom der nogen andre. Sådan noget, det kan jeg bare ikke leve med. Det er for ustabilt til mig. Nu sidder min hund lige og får noget nam-nam nede på gulvet her. Og jeg har nogle nutter at løbe på. Jeg tænker, jeg vil sidde ude i køretøjet, når klokken bliver 25. Fordi så er jeg på den sikre side. Altså, der står 04, og sidste gang, der var jeg først dernede 08 eller sådan noget. Jeg var temmelig meget sent på den. Men min buff, den skal lige have noget at spise også. Det skal hun også have lov til. Så jeg tænker, vi ses ude i køretøjet. Og godmorgen til jer, og velkommen til. Så er jeg spændt på at se, om vi kun får lov til at tage den ene tur her, som værende den ene tur her. Eller om de faktisk putter noget mere ind på mit vognløb, når jeg nu ligesom er på gaden. Det der med at komme ud i bussen i før tid, det lykkedes mig ikke. Jeg var 30, dengang jeg var inde i huset, 31, 32, det var her det. 31 kan jeg se, for den 33 lige nu. Kom an på, hvor filmen kigger hen. Og min datter, hun er i maven kvadratisk angående, det der. Apropos min datter, hun er ikke hjemme. Hun er taget til ålderen for at hygge sig sammen med venner og veninder og noget hygge og noget der. Og jeg tror ikke kun, jeg tror også det er for at hjælpe en eller anden med at rydde op, som hun fik 500 kroner for, og det vil hun lige gøre noget mere i, tror jeg. Fordi det er egentlig et eller andet sted meget hyggeligt, snakker hun om. Så det tænker det skal hun lige op og gøre igen, får hun lov til det. Og bruge weekend eller bruge sommerferien på noget. Den meget, meget kort sommerferie. Brug den her uge på noget fornuftigt, det synes jeg lyder som en god idé, en god plan. Og så det der med, far han skal op tidligt, og Kirsten hun vækker hende, og jamen, jeg kan godt se ideen i at stikke af hjemmefra. Det kan jeg godt. Det giver god mening. Og så er hun heller ikke så langt væk fra alle venner og veninder og sådan noget. Så det giver god mening. Jeg er på vej over til Maja for at hente en fyr derovre på jul. Og det er akkurat den samme mand, som jeg hentede i mandags. Så han skal til dialysen i Randers. Kender turen, kender personen. Ej, okay, det kan være. Jeg kender ham ikke sådan. Men altså, jeg ved, hvem han er, hvor han ser, hvor jeg finder ham og så videre. Så det er dejligt nemt i dag. Og så ved jeg også, hvor jeg læser ham af henne. Så det er jo også en god ting. Så nu skal vi bare afstige afsted. Det blæser lidt i dag, og det er okay. Så er jeg spændt på at se, om det var det for i dag på vognløbet, fordi så var det godt nok ualmindeligt trials. Men sådan er det. Det kan jeg ikke gøre til fra. Jeg kan ikke ændre på det, jeg kan ikke handle på det, jeg kan ikke forandre det, jeg kan ikke gøre noget som helst. Jeg er bare tvunget til at finde mig i sådan noget bøllemis. Og bøllemis kan vi ikke lide. Og tak for endnu en hyggelig stream i går. Det er faktisk imponerende. Det folkefærd, der kommer derinde, kan jeg virkelig godt lide. Jeg synes, det er smadret hyggeligt. Det synes jeg virkelig, det er. Så det synes jeg bare er tosset fedt, at vi kan finde ud af det, og vi har en god stemning, og det er nogle dejlige mennesker, der er derinde, og det er sjov og spas, og vi fyrer nogle jokes af, vi finder ud af noget omkring hinanden. Så ja, det synes jeg faktisk er pæn optur, det der. Det er jeg er rigtig, rigtig glad for, og rigtig begejstret for, at det er fornuftige mennesker, der kommer derinde. Det er dejlige mennesker, det er mennesker, man kan snakke med, og ikke. Okay, der er lige et par enkelte. Det er nok fordi, de ikke helt har fundet ud af det nu, hvordan reglerne de er derinde. Men så er det godt, jeg har et par gårdvagter, der lige kan holde øje med det. Men det der med at komme ind og spamme i... Kom ind og fyre nogle sætninger af, kom ind og få en samtale i gang, kom ind og lytte til, hvad de andre har at sige. Det synes jeg bare... Det er hyggeligt at være der. Og det er hyggeligt at lave streamen også, når man har den oplevelse med det. Det var lige det sidste, jeg vil sige, og så ses vi senere. Hej så på dig så! Jeg landede nede i Randers og har sat kunden af, og så trykket en ny tur og fået en kørt til hjemzone. Så det vil sige, at jeg skal køre hjem til mig selv. Jeg forstår ikke, det her det giver mening på nogen måde. Goddammit. Så jeg vil bare køre hjem af, og så er der piger. Så er der piger i vinduet, du. Jeg vil se, om jeg ikke kan finde hjem hernede fra. Jeg har sådan lidt en idé om, jeg gerne vil ud på... Jeg gider ikke motorvejen, hvis jeg kunne gå det. Jeg synes ikke, motorvejen er super spændende. Det kan godt være, den er praktisk og hurtig og fremad og sådan noget, men... Så god er den... Nej. Det er den heller ikke. Så god er den nemlig ikke. Jeg skal lige holde øje med trafikken her. Der er en, der peger, der er en, der blinker, der er en, der peger, der er en, der kører, der er en, der nok... Den stopper for dem der. Fedt, mand. Så er vi den der rullede. Så tror jeg nok lige vi er dem, der er smuttet op til det nordjyske.
Jeg er nede i Midtjylland. Lige øjeblik midt øst. Første måde er bare, om jeg finder den her vej. Jeg finder 507'eren. Og den hedder Hadsund. Det var da godt, at jeg skulle tage og undersøge lidt navn. Næh. Jamen, så vil jeg køre hjem og redigere det her, og så sige, det var et vlog for i dag. Det var da sindssygt, mand. Nå, det er simpelthen det, jeg stod op for i morges, klokken meget tidlig i morges. Simpelthen for at aflevere ham, og ingen dyt andet. Det er i hvert fald det, mit vognløb siger lige nu. Det vil jeg lige høre noget musik, og så går turen bare så meget godere, nemmere, godt og noget. Så er der folk, der ikke ser en skid. Busserne hernede, de er heller ikke særlig gode til at hilse. Men vi er trods alt også i Østjylland. Østjylland, Midtjylland, kald det, hvad du vil, mand. Få et spark lige kalorieskugleren, nå. Nej, jeg synes, det er lidt mærkeligt et eller andet sted. Jeg har også taget mig en del tid om at vende dem til at løfte armen op i Nordjylland. Efter jeg fik at vide af min kørsels... hvad hedder det? Ikke min kørselsleder, men min... og heller ikke min yberfyrst. Du må gerne, hvis du vil. Men det vil du ikke. Okay, så ja. Kør herhen og hold dig i stedet for. Erotic World, november. Randers? November, det må være sidste år, ikke? Kan vi ikke godt blive enige om, det var sidste år i november? Men det er sjovt nok, det har taget mig så lang tid om at vende dem til at løfte armen dernede omkring i det område, jeg bor i, og der, hvor jeg kører og sådan noget. Det har taget mig en krig om at lære dem det. Det er ligesom om, at nu kan de alle sammen. Det er bare et spørgsmål om tid. Og den, der havde lært mig det, det er min kørelærer inden for den her. Min normale kørelærer, som bare kører bil, er overhovedet ikke interesseret det her. Men min buskørelærer derimod, han tænker, jeg har lært dem op. Vi er alle sammen enige om, at vi arbejder med det samme. Vi kører alle sammen mennesker. Og hvis jeg bliver fyret herover i morgen, hvor søger jeg så hen i... Eller hvis jeg bliver fyret her i dag, hvor søger jeg så hen i morgen? Og det er lige præcis den tanke, jeg synes, man skal bevare og holde fast i. Ja, nej. Og hvis jeg var dig, Mercedes, så vil jeg køre ned og så køre rundt i rundkørselen og så køre tilbage op. Det vil være genialt, fordi du skal over en dobbelt vej her, hvor der er masser af trafik i forvejen. Der kommer skolemål. Jeg vil også tage min del lige vejen over herovre. Så flyt jer da for helvede, så Brian han kan komme til. Men nu er jeg på vej mod Hadsund. Det var så heller ikke lige, men det er bare... Jeg vil bare den vej. Ud af Randers, væk fra Randers. Jeg gider ikke igennem Randers. Og hvis det er, som det er, så gør vi lige sådan her. Gul bil. Eller en grøn. Hvis den er en lang grøn, så tæller det ikke. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det er en dansk brumbas. Hold den flyvende. Drej, lille bil. Sådan. Godmorgen, mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Det er mandag. Nej, det er fredag. Ja. Det er ikke en farlig fredag, dog. Barnen er ikke hjemme, har ikke været det meste ugen. Hunden er oppe i buret. Den er sådan dødt, det lille bruft, og får lige noget kæle her. Og det kan du ikke rigtig se. Men det er der, det foregår alt. Sådan der. Jeg er på vej ud af døren, jeg skal på arbejde, og jeg skal hente mine pensionister som det første. For første tur, den meldte afbud. Så derfor er det jo ren logik for burden. Jeg skal over hente mine pensionister som tur nummer 1, når den melder fra. Der er ikke rigtig sket noget hen over ugen, så det er jeg jo selvfølgelig ked af. Til jer, der godt kan lide mine vlogs, tusind tak. Tusind tak, fordi I er der og støtter op om mig og følger det og alt sådan noget. Og til jer, der har nyt noget anderledes, der har jeg jo leveret nogle streams hen over ugen. Og det fortsætter selvfølgelig ikke ud i det uendelige. Vi er tilbage til normal tid og på skemaet. Forhåbentlig fra på mandag af. Men indtil da, så skal vi jo selvfølgelig lige igennem weekenden også. Og igennem den her weekend, der tænker jeg også, at jeg streamer lidt. Det regner med at gøre i weekenden fremadrettet, hvis jeg ikke skal noget. Så vi ses senere, Kirsten. Hej, god dag. Sådan så jeg får samlet op på noget forsømt, for jeg synes faktisk lidt, at jeg forsømmer det, og jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er sjovt, og det er mega hyggeligt for mit eget vedkommende at sidde og streame. Jepper. Jeg er over i bussen som det næste. Så den her fantastiske uge 8 er overhovedet ikke gået, som den skulle. Som jeg overhovedet ikke. Jeg havde forventet en masse arbejde. Jeg forventede, at jeg ikke var hjemme og alt muligt andet. Og i stedet for, så er jeg faktisk rigtig meget hjemme. Det havde jeg ikke lige regnet med, at jeg skulle. Så jeg er faktisk... For at komme tilbage til det med streams. Det er noget, jeg godt kan lide at gøre. Det er ikke noget, der irriterer mig overhovedet. Jeg kan godt lide det spil, jeg spiller. Og det kan godt være, at det ikke er alles kop te. Men det er ikke så meget spil, det drejer sig om.
For mit vedkommende og for mange af dem, der kommer derinde, er det mere socialt, det sociale samvær. Det, der foregår i chatten, det, der bliver snakket om, de emner, der bliver løftet og sådan noget. Det er ikke noget med, at altså, der er et par børn derinde en gang imellem, og de får at vide, hvordan og hvorledes man skal opføre sig. Hvis de ikke gør det, så får de en time-out, eller hvad man kalder det, en straf. Ud til højre, så får du 5 minutter, hvor du kan sidde og ikke skrive overhovedet. Altså, det er der hele pointen i det, at jeg streamer. Det er de mennesker, der kommer derinde, det er fra 16 til 48 år. Og vi kender, mange af os kender hinanden efterhånden. Kan den ikke køre hurtigere, fordi den er en elvogn, eller hvad? Så skal jeg satme ikke have en Audi elvogn, det er helt 100. Og det er en af de ting, som gør, at jeg rigtig gerne vil, at jeg streamer. Det er fordi, jeg får det sociale samvær med nogle mennesker vidt omkring i landet. Og samtidig så sidder min karakter, som jeg spiller med, han sidder stille i 40 minutter eller sådan noget. Det kan snildt ske. Som jeg siger, jeg er der ikke for at spille. Jeg er der for at hygge mig. Jeg er der for at hygge mig med de mennesker, der er der. Og spillet er bare omdrejningspunktet. Når jeg så ikke kan følge med i chatten længere, eller der ikke foregår noget i chatten, så har jeg også noget at lave. Der har jeg også noget at foretage mig, og det kan jeg egentlig godt lide ved det. Så derfor, det var lige sådan en kort ting om, hvorfor jeg streamer. Og når du ser det et spil, så er det ikke bare for at spille. Og fordi det er spil, det drejer sig om. Jeg kan godt lide spillet. Jeg er helt vild med spillet. Jeg er helt vild med spillet. Og det finder du også ud af, når du kommer derind, fordi jeg kan bruge mange timer på at bare gå og jagte skatte. Og så sidder du og tænker, hvad delen er det for noget? Jamen, det kan du finde ud af ved at komme ind og sige hej. Der sker ingenting ved det. Du dør ikke af det. Jeg dør ikke af det. Vi lærer måske hinanden at kende. Det kunne kun være fedt. Som jeg siger, det er mit lille hjørne, hvor I kan komme i kontakt med mig direkte, i stedet for at vi skal gøre det over de der beskeder eller sådan et eller andet. Tilbage til dagens opgaver, som lyder på, hvad sker der her, fordi de har gravet en rande, så vand kan løbe den vej, og så den, og så den vej, og så den. Okay, godt. På vej over efter pensionister, og det jeg skal med mine pensionister, det er at køre den over til Sultrup. Og den allerførste tur var en skoledreng eller en dreng, der skulle fra et sted til et andet sted. Men det skulle han så ikke i dag, så jeg kunne få lov til at sove lidt længere. Og jeg har bare sovet elendigt i nat. Hold nu ned, jeg sov elendigt i nat. Jeg vidste slet ikke, det var umuligt at sove så elendigt i nat. En om natten overhovedet. Min pensionist. Jeg har en af dem, der har ringet og meldt afbud. Den ringede klokken meget tidlig om morgenen. Og så tænkte jeg, kan vide, om det ikke er min pensionist, det der. Jeg ringede ikke tilbage, fordi klokken var, den ringede 6 minutter før mit eget vækkeur. Som ringer 5:29. Så folk skal bare ikke stå op før mig. Og så ringe til mig, for at fortælle mig, at jeg ikke skal med. Så kan man kunne jøde med fænden. Det synes jeg, det er det samme som at blære sig, det bryder jeg mig ikke om. Lad være med det. Jeg føler mig meget, bagefter, når folk de gør sådan noget. Og hun lød bare totalt fresh. Jeg var glad for, at jeg havde fået et bad, og jeg har barberet mig i dag. Smoothies! Ja, nemlig, det er lækker. Det er lækker, lækker, lækker. Men hendes mand skulle ikke med i dag, så jeg har ren pigehold i dag. Ren rollatorbande. Det er også hyggeligt. I det hele taget, så synes jeg, det er nogle smadret hyggelige mennesker, jeg kører med. Meget, meget få, hvor jeg sidder og tænker, oh my god, sur lille pige, sur lille madame skrald. Gå hen og læg dig, eller noget. Men jeg tænker, vi ses, når jeg har samlet pensionisterne op, så vil jeg sætte mig til at høre noget musik og hygge mig lidt med det. Og så håbe på, at der ikke er flere træer, der er væltet, for Yberfyrsten har skrevet en besked til mig om, at der var et træ, der var væltet. Ja, selv Yberfyrsten kommer ind og siger hej ind på mine streams, hvilket er lidt underligt. Om det er for at holde øje med mig, jeg ved det ikke. Det kan også være, at det er den venskabelige side af ham. For ellers så skal han lave en karakter, der hedder Yberfyrst. Så jeg ved, når han er inde for at holde øje med mig. For ellers så ved jeg godt, hvad han er her. Og ham hilser jeg også på. Jeg hilser på dem alle sammen, jeg kommer ikke og siger hej. Også selvom de ikke siger hej, eller bare siger, du lyver, eller som han sagde i går. Fordi, nej, du hører aldrig efter, sagde jeg. Det var alt, hvad jeg hørte fra ham. Ingen goddag, ingen hej, ingen farvel, ikke noget som helst. Så er Yberfyrsten gået igen. Han skulle bare lige have lagt sit ord. Han skulle have lagt sit ord på bord. Og så skulle han bare lige have lov at vinde, og så var han smut igen. Apropos i går, der livestreamede jeg også sammen med Jimmy. Mega hyggeligt, smadret hyggeligt for mig. Men det var nok dødssygt at være i chatten, fordi der var ingen kommunikation til Brian. Brian han var sindssygt optaget af det her spil, som bare var mega ondskabsfuld og smadret for vildt og fuld af zombies. Det var ren spilleoplevelse. Det var kom ind, se mig, høre, snak, råbe og skrige af mig selv og de der monster, jeg ved snart ikke hvad. Men normalt når jeg spiller Assassin's Creed, som også står for AC, eller AC står for i titlen på DDB Stream, så er det altså ren hygge. Det kan også være, at jeg gør som nogen, der har bedt mig om efterhånden et par gange. De nemlig synes også, det er smadret hyggeligt, når jeg sidder og streamer en, når jeg sidder og streamer en, at jeg redigerer for eksempel. Eller jeg sidder
streame og redigere billeder, for eksempel. Sådan nogle ting, det gør jeg også. Og det finder jeg faktisk også meget hyggeligt og underholdende. Og igen, det er så, som Jimmy sagde i går, altså det er noget, hvor du kan lære noget. Det er noget, hvor du har muligheden for at berige folk med noget. Men samtidig så er det også bare hyggeligt, fordi det er et helt andet tempo. Det er noget helt andet, der foregår. Folk kan stille spørgsmål til ting og sager og sådan noget, som ikke er normalt, man ser. Og sådan nogle streams tænker jeg også, jeg vil lave. Og der var en, der kom med et forslag hver 14. dag. Synes jeg måske ikke var helt fjollet. Så det er måske noget, jeg vil kigge ind i også. Jeg skal bare finde noget at redigere, fordi der havde jeg 8 uger, hvor jeg skulle lave noget for en veninde. Eller uge 8 sidste år optog jeg en masse videoer for min hundeveninde, og de skulle redigeres. Så der endte jeg jo så med at lave en masse stream, hvor jeg redigerede. Redigeringsstream, eller hvad man nu kalder det. Så havde vi bare hygget og snakket og så nogle forskellige ting og sager, og så hvordan jeg satte tingene sammen og musik til og klippet til. Og det er stream altså ikke, hvis du tænker ligesom med de unge mennesker. Nu ved jeg ikke, hvem jeg snakker til her, men jeg forventer, at jeg snakker til de ældre, der tænker, jeg skal så meget igen på en stream, fordi det der råben skrigen der, jeg råber og skriger ikke. Jeg sidder og hygger mig, vi sidder og snakker, vi har et stille og roligt ned til jorden oplevelse. Jeg griner måske lidt højt en gang imellem, men det er jo fordi, jeg morer mig, det må man gerne. Skal jeg sige, det var det for nu? Så vil jeg høre noget musik. Det tog sig det skal også gøres. Ja. Vi ses efter en pensionist, og så må vi se, om jeg skal over tank. Jeg mangler godt nok 2 streger på køretøjet lige nu. Lige her. Right here, right now. Aha, make love all over the world. Var det Cut and Move? Vi ses senere. Og velkommen til vloggen! Det er vlog 80, mand! Vlog 80! Yeah! Nej, det er brof. Det gik ud over min hund i morges. Hvad mener du nu med det, Brian? Ja, hvad mener jeg med det? Det gik ud over min hund i morges. Den her forbistede dims her, som går og rykker mig i brysthårene hver eneste dag. Der sidder en der, ikke også? Og så sidder der den her. Så havde den åbenbart lige fået fat i min woof på den måde der. En eller anden måde. Og så var jeg ved at sætte hende ned, og så kunne jeg ikke bare trække armen til mig. Og så fandt hun så op og kigge. Hvad fanden laver du der, baby? Ja, det er sgu ikke med vilje, du, men jeg tror, jeg sitter fast, Kirsten. Jeg måtte jo lige have fat i hårde lunsen der, så bare trække baglæns med. Lige det øjeblik der, men jeg var ikke lige helt klar over, hvad filen er lige der foregår. For jeg vidste, jeg bare skulle sådan lige, hvad det var, hvor den sad fast henne. Det vidste jeg ikke. Jeg kunne bare se, den sad fast, og jeg kunne ikke trække min arm til mig, uden det gjorde ondt i min hund. Så jeg stod jo bare, lille wuff, nu dør du. Eller jeg trækker pelsen baglæns af dig. Sådan er jeg da ikke. Det kunne jeg da ikke finde på at tage sammen, mand. Jeg har sat en pensionist af. Jeg er på vej over for at tjanke. Nu skal der dele nemme tjankeste. Det er tjanken, der chiller, som min far han plejer at sige. Den undrer jeg mig stadigvæk over. Jimmy spurgte mig i går, om det ikke var hyggeligt at spille noget andet. Jo, jeg vil gerne sige jo til det spørgsmål, men jeg vil hellere sige jo til den del af spørgsmålet, at der faktisk var en anden med på streamen. At man havde en kommunikation, man havde en pingpong, man havde en kommunikation og en pingpong. Det er det, jeg sagde. Nu er vandpytten derude blevet så stor, at den er lukket vejen til. Eller ikke lukket vejen til, det er bare blevet en stor vandpyt, man skal køre igennem. Jeg tror faktisk aldrig, det kommer til at ske, men det gør jeg. Fordi jeg tænkte, lige lidt så sur marken bare. Det smager godt, det er god vand. Wow, rolig. Der er der blæst sjælvild derovre for os, og blæst lige hjem på bussen der. Blæst til bussen, jeg lyst til. Han sagde ikke en skid. Lort buschauffør. Hvordan kan du finde på at være buschauffør, når du ikke kan finde noget at vinke? Din bums, man. Jeg skal have en test på din. Nede på 3 streger stadigvæk. Jeg er selvfølgelig ikke over på takstationen nu, det ved jeg godt. Det gør vel ikke en stor forskel. Jeg har på nuværende tidspunkt, af hvad jeg husker, hvad jeg ved af, af fast ture, skal jeg måske bare sige i stedet for. Der har jeg 2 ture tilbage. Pensionisterne hjem, og den bitte dreng på jul, der godt kan lide musik. Det er det, jeg har tilbage. Så er spørgsmålet om indtil I propper noget ind imellem, eller ej. Det ved vi ingenting om. Før vi står i det. Men det er, hvad jeg kan huske fra i Borg. Jeg kører over tanker, og så ses vi senere. Jeg vil også hjem og redigere, og så får jeg noget at spise, og så er det højst sandsynligt næste tur. Med mindre kontoret har besluttet sig for, at jeg skal et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det skal være. Vi ses senere. I think it would be the best if I just sent you an SMS, men det giver ikke så meget fylde, og det giver ikke så meget mening. Hvis jeg bare sender dig sådan en daglig vlog-sms. Det har været en god dag i dag. Jeg har været ude og og alle de telefonnummer, jeg skal have. Ej, det er du ikke. Det giver ikke mening. Jeg
har fået noget at spise. Kirsten og jeg har været sammen i nogle timer, og vi har sad og kigget på streamen fra i går. Der var nemlig en ting, der irriterede mig rigtig meget ved streamen i går, og hvad var det? Jeg har fået redigeret, så er det ligesom på plads. Få noget at spise, snakke med Kirsten, lufte Kirsten, og så redigeret. Nej. Jeg er på vej over efter min pensionister. Så sad jeg med de sidste minutter, jeg havde, og så på streamen fra i går. Og de første 22 minutter er der lydproblemer med Jimmys stemme. Den stemme, han kommer med, den lyder som om, at både som om den bliver mumlet, og som om han snakker over en telefon med dårlige forbindelser og alt muligt på en gang. Så 22 minutter inden cirka begynder jeg at finde ud af at løse problemet. Og jeg får det at vide 13 minutter inden, at der er et problem med Jimmy, så det tager mig cirka 10 minutter om at finde en løsning på det problem. Og det er det der med, at skal du stoppe streamen, skal du finde ud af, hvad problemet er, kan du finde ud af, hvor problemet er henne, eller... Og så sidder man med alle de her. Og jeg bemærker nemlig, at de gange, hvor jeg har sat en pausevideo på i mine streams, er det lidt den samme oplevelse, der er. Og så kom jeg jo til at tænke, gad da nok lige vide, om det er de filtre, jeg har sat på. Og det er faktisk derfor, jeg ser mine streams. Det er fordi, jeg vil gerne tjekke dem for problematik, eller problemer, eller fejl, eller er der noget, jeg kan gå ind og rette? Er der noget, jeg kan gøre bedre? Er der noget, jeg skal ændre på? Er der noget, jeg kan ændre på? For eksempel så har jeg fundet ud af, at jeg skal pille en pære fra, så har jeg den rigtige belysning. Så synes jeg, at jeg ser smadret godt ud foran. Så er det godt være, at jeg har en lysplet oppe i toppen, men det er jo klart, når jeg har en lampe, der sidder en halv meter bag ved mig, og lyser lige ned i skallen. Eller lyser ned langs grøn skærm, og det giver så automatisk en lysplet i isen. Men igen, jeg har så også en lysplet i panden, men den er ikke så kraftig, som hvis jeg tænder en pære mere. Men vi fik løst problemet med Jimmy, og hurra for det. Det synes jeg var mega fedt, at vi fik gjort det. Vi vender ud i en trailervogn her. Sådan der. Og så kan du dele nemlig godt blive der lille Chevrolet. Nej, det er en Toyota. Toyota Corolla. Nej, Toyota Avensis. Så pointen er, at problemet der var, er blevet løst. Og det vil så sige, at jeg nok skal lade være med at putte filtre på, men det var bare, hvis der var en lyd i spillet, eller et eller andet, jeg afspillede på et tidspunkt, at jeg så bare ikke vil have det eksploderet. Så derfor har jeg sat en limiter på, og en ting mere. Men den ting mere, tror jeg, har gjort, at al stemme bliver bare mumlet over på den der. Det synes jeg var lidt synd. Så nu sidder jeg også og tænker på, om det er musik, jeg spillede for dem her den anden dag. Om der er sket det samme. Fordi det har jeg sådan set ikke tjekket op på. Men det er jo slutningen af en stream. Det er noget pølse. Jamen, jeg er ikke optur af problemer. Det er jeg altså ikke. Det synes jeg ikke er fedt. Jeg synes, det er fedt at få dem løst, hvis man har dem. Men jeg synes ikke, det er fedt at finde ud af, at man har dem. Fordi så skal du have fundet ud af, hvad er det, og hvor er det henne. Og kan jeg gøre det under stream, eller skal jeg stoppe stream, og skal jeg... Alt muligt. Nå, jeg er på vej over efter en pensionist, det er bare lige det, jeg vil sige. Jeg vil bare lige sige det der med Jimmy, det er lyden, den er fundet ud af. Så hvis du sætter ned og ser den video, så er det altså 22 minutter inden, så bliver lyden god. Og det her, det er langt inde i en video at få det at vide, men fordi jeg har valgt at dele den op i to. Eller jeg har lavet to dage i en vlog. Og det er for ligesom, fordi der er ikke nok fylde på en dag, som onsdagen for eksempel. Det var én tur, og det var det. Så var der ikke mere video for den dag. Så vi tager lige og slår to dage sammen, og så regner jeg med, at vi ikke laver for lange videoklips, som lige nu er her. Så jeg siger tusind tak, fordi at... Nej, jeg siger ikke tusind tak, fordi du gik i det. Jeg siger pensionister for syvende gang. Jeg er færdig med mine pensionister. Jeg er færdig med mine pensionister. Ja, hvad er det? 7 minutter over, og jeg skulle først være færdig i 21. Så det må være 14 minutter. Jeg fik turen ud. Sådan der med den bitte fyr. Der er ikke engang noget med, at jeg skulle sidde og vente. Det gør de samtidig. Så skal man lige vente en 25 sekunder eller sådan et eller andet, før de får sendt beskeden ud. Det er samtidig, hvis det er, at computeren vil lave nogle ændringer. Det er i hvert fald det, jeg bildte mig selv ind. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det er det, jeg kom frem til. Fordi der er nogle gange, så kommer den rimelig prompte ud. Nogle gange, så kommer den knap så prompte ud. Og nogle gange, så kommer man bare... Så kan det faktisk tage lang tid. Men så kan det også være, fordi maskineriet derinde, det er brudt ned. Den mulighed er der også. Han skal ikke hjem. Hverken til far eller til mor den her weekend. Han skal simpelthen på Dana Hus. Der har jeg aldrig kørt ham hen før. Jeg har aldrig haft en tur med ham før. Så for mig der virker det her meget, meget mystisk. Be suspicious. Be suspicious. Be suspicious. Be suspicious. Dum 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 dum. Bum basse bum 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 basse. Nå, jeg er på vej op efter ham, og jeg har rigeligt med tid. Jeg skal først hente ham om 58 minutter.
Så det er en lille gym. En lille gym. Skal bare få ud af, hvad tid skal gå med. Godt være, jeg skulle sætte mig til at sove. Jeg ved så ikke, om der kommer noget andet vanvittigt bagefter, fordi vi er i Aalborg. Det kunne jo godt være. Som regel, så ligger alt kørsel i og omkring Aalborg. Tror jeg, tænker jeg, føler jeg, mener jeg. Men igen, vi har lige så meget kørsel hernede. Nogle dage har vi mere end andre. Og sådan. Det kommer også an på, hvordan systemet er skruet sammen. Hvad mener du med det, Brian, når systemet er skruet sammen? Jamen, har du lavet noget dumt? Har du lavet noget dumt flere gange? Så er der en sandsynlighed for, at de ikke blacklister men så det eneste, du har, det er faktisk alle dine faste ture. Ja, det er, hvis du laver brøler og bøder. Det hedder jo ikke bøder, det hedder bod. Du kan få en bod. Og det er sjovt nok, NT kan give bod, men vi kan kraftedeme ikke give bod. Når NT for eksempel laver sådan noget, som de lavede i nat, eller i går aftes. I går aftes, der sagde de, at jeg var på vej til at børste tænder og alt muligt andet, og normalt så tjekker jeg det aldrig, som I aldrig tjekker det. Hvornår mit vognløb åbner. Fordi det har jeg aftalt med Überfyrsten. Det åbner klokken 6.30, for det passer ind i min hverdag, at det der, det åbner. Så bliver jeg mega frustreret i går aftes, da jeg så, at de har sat det til 5.40. Det er 50 minutter før. Er det ikke det? Jo, det er 50 minutter før, jeg normalt åbner mit vognløb. Hvis jeg ikke havde set det, så har jeg fået en bod for det af NT. Fordi at jeg ikke har været deroppe og tryk ny tur i det, mit vognløb åbner. Men jeg har ikke ændret på det. Überfyrsten har ikke ændret på det. Så jeg skriver til Überfyrsten og spørger ham. Det vidste jeg ikke, at han ikke havde, men jeg spørger ham så. Hvorfor åbner mit vognløb anderledes end i morgen tidlig? Hvorfor åbner det 5.40? Hvad skal det til for? Det havde han ikke noget med at gøre. Men nu er det ændret tilbage til normal tid. Så hvis jeg ikke havde været opmærksom der, så kunne vi have fået en bod. Altså sådan noget, det synes jeg kraftede med noget svineri. Der burde man kunne give ind til en bod for at lave sådan en lortenummer der. Eller kørselskontoret, eller hvem der styrer det efter. Jeg synes, det er lidt svineri et eller andet sted. Det er bare at score sig selv en bod. Jamen, vi står og mangler nogle penge, så ændrer vi bare lige lidt her og der og sådan noget. Og så er der masser af penge, folk der skal betale noget. Fordi at man ikke har været op til det aftalte tidspunkt. Jamen jeg har ikke ændret på det, den anden en har ikke ændret på det, den tredje en har ikke ændret på det, men systemet har ændret på det. Eller NT selv har ændret. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer, men der må jo fandme gerne være nogen, der sidder og trykker på de knapper og ændrer på noget, de ikke er blevet bedt om. Og så er noget, det hisser mig bare op, fordi vi kan ikke give dem en bod, de kan give os en bod. Hvor er det rimelige i det henne, spørger jeg bare. Fordi når man kan lave sådan nogle numre og så bare score sig selv en bod, hvis det er det, de gør. Jeg ved ikke, om det er det, de gør, men det er det, jeg antager, de gør. For det er det, jeg beslutter mig for, at det er det, de gør. Fordi det er nogle røvhuller. For at sige det pænt. Den blinker. Jeg var lidt i tvivl om, den blinker. Nu har jeg hisset mig lidt op over det, så gider jeg ikke hisse mig op over det længere. Finder vi lige noget andet, at snakke om. Eller også så siger vi bare, vi ses, når den bitte dreng er kørt, fordi så ved jeg, hvad der skal ske derefter. Så nemlig tror jeg, nye ture. Kunne også lige gøre det se på vognløbet. Men det sidste, jeg så, det var sådan set bare, at jeg skulle køre ham, og så var det sådan set det. Og jeg troede jo så, at han skulle køres hjem til sin forældre. Det skulle han så åbne mig, ikke? Jeg ved ikke, hvad der venter mig op i Aalborg. Om der venter mig noget, eller om det er bare at køre til hjemzonen, og så får jeg fri på et eller andet tidspunkt efterfølgende. Vi ses, når den bitte andet sig dag. Så har jeg afleveret fyret. Så har jeg afleveret bittemandsfyren på Dana Hus. Aldrig været her før, faktisk. Jeg har hørt så meget om det, men jeg har aldrig været her før. Så det var lidt nyt for mig, faktisk. Lige at skulle prøve det for en gang skyld. Men nu ved jeg, hvor det ligger, og folk de snakker om det. Jeg tror faktisk, det lå et helt andet sted i byen. Så det er godt lige at få det placeret, egentlig. Jeg har trykket en ny tur og fået en kør til hjemzone. Vi kan lige bare for sjov skyld næste gang lige prøve at trykke igen. Bare for sjov skyld næste gang. Ja, det er så meget tidligt, det må jeg nok sige ja til. Ja, det er stadig bare at køre til hjemzone, der er ikke noget at gøre. Hvilket er lidt frustrerende. Men det er sådan, det er. So what if we seen each other naked? Så jeg kan køre efter den lampe derovre, okay? Det er bare, der er ikke nogen pil på den her, så, og så synes jeg godt nok, det virker sådan en yderst mystisk kryds, dem her. Men der ryger lampen lige foran os. Så er den nede på E45, og så er det hjemover. Og så er det hvad den så besluttede sig for, når vi kommer så langt, så vidt, så godt, så vidt, så langt. Hvorfor F bruger du ikke fodgængerovergangen, din bums, mand? Fordi han skal nå en bus. Så tager man chancer her i livet. Og smider med sin telefon, og så har han den smadret. Dammit, det han kan ja. Ind på et helt anlæg, og nu kan han så ikke nå bussen alligevel. Jo, det kan han godt. Okay. Og hvor kommer bussen hen? Hvorfor så lave sådan et nummer der? Det giver da ingen mening. Nå, der kommer en tavse derovre på den anden side. Vi hilser lige på tavsen, så er han der. Så kan han se sig sur ud eller glad ud, bestemmer han selv. Jeg forlager Aalborg. Og så må vi se, om der kommer mere. Det ved vi ikke. Det kunne jo godt være, at der ikke gjorde det, og den så bare siger, vi er enige om noget grønt, ikke?
Det var fordi den kørte over, og den kørte over. Okay. Og jeg var lige, jeg sad lige, fordi der var rigtig mange røde lys dengang, da jeg var ude i lyskrydset, men det var så bare lys i alle andre retninger. Og nede i Tyskland, ikke også, der synes jeg bare, der er for lidt, og de er rigtig, rigtig gode til at sidde i en dårlig sted eller en dårlig situation for den, der egentlig skal læse lyset. Så for eksempel, hvis du holder frem ved den hvide streg, ikke, så har du lyset op i op over taget, det vil sige så op over din forrude, ikke? Han giver det mening? Nej, det gør det kraftedeme ikke for mig. Og slet ikke, når man kommer hjem til Danmark, hvor der bare... Altså, der er 1, 2, 3, 4, 4 lys plus fodgænger og cykellys, der indikerer, at du ikke må køre den vej her. Der kommer den der trehjuler der. Det skal jeg lige se. Det er en wayløsbane. Se. Ej, den er fin. Den er fandme fint, du. Det kan jeg godt sige dig. Nå, lad os komme hjem over, så ses vi senere. Ikke også? Ja, nemlig, ja. Løb og ses, ja. Yep, jeg er så lige landet, og det vil sige så, at klokken den er 15.17 herhjemme hos mig. Og hvad er det så? Det er fredag, og hvad er det så? Det er træls, fordi der ikke kom lukkebeskeden. Også som jeg trykker en ny tur to gange. En på motorvejen, og en nu, når jeg er landet her. I arbejde, så derfor, så tænker jeg bare, at jeg lukker den her, for jeg tror ikke, der kommer mere. Og så kan det være, at jeg får den der lukke besked her klokken halv. Det vil sige så om, hvad? 12, 13, 17 minutter. Så tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her, det var den danske brumbasse, og det her, det var vlog 80. Delt op i to, eller faktisk, så er det to dage ind under en vlog, som så er vlog 80. Yes. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Og hold den flyvende, til vi ses igen.